Hej, jeg hedder Bo. Jeg har en Toyota. Det er oprindeligt en Supra Mark 4 Turbo, hvor Top Secret har så haft bygget det her kit her til den. Og jeg var så heldig at finde sådan en her på nettet. Og så har jeg fået bygget en single turbo på. Det er en HKS T080Z turbo. Der er kommet 2 knastakselhjul, som man kan stille på. Der er kommet en ekstra oliekøler på. Der er kommet intercooler på foran, og en anden toppakning og tændingssystemer osv. Så vi har kunne få 700 heste ud af den. Det ligner ikke en Supra, men den har Supra-motoren, og den har Supra-undervognen, og ikke mindst gearkassen. Så har vi fælgene. Fælgene er fra Volk og hedder Volk Racing. Jeg har 18 tommer foran, og så har jeg 19 tommer bagi. Som man kan se, så er dele af det her kit sat på med nitter. Det er ikke fordi, at de nede fra Top Secret har valgt at springe over, hvor gæret det var allerlavest. Det er sådan, man gør. I Vesten, der spartler vi det hele ind, og det skal være så fint. Men dernede, der er det rigtig fedt, hvis det bliver nittet på. Det er race. Døren her er faktisk det eneste, der er tilbage af bilen, som er standard. Resten af bilen, den er bygget om.